Jeg hedder Joachim Selkav, og jeg står i lære som industritekniker på tredje år. Jeg skal læse maskinmester, når jeg er færdig her, og så skulle jeg bruge en erhvervsuddannelse eller en gymnasieuddannelse. Og gymnasieuddannelse, det var ikke en mulighed. Jeg var pisse skoletræt, da jeg var færdig, og så fandt jeg noget, der interesserede mig. Jamen bare, at jeg skal ind og lave en pasning inden for et par tusindedel, for at kunne få tingene til at løbe sammen. Og så, at du bare skriver nogle tal ind, og så kommer der et emne ud, hvor der er både at lave gevind og bruge et hul i siden. Og ja, det var lidt det, der bandt mig. Min fars fætter arbejdede hernede, og tilbød mig at komme i praktik hernede. Og det valgte jeg at sige ja til. Der var det egentlig planen, at jeg skulle være på søfartsskolen dengang, men det gav ikke en erhvervsuddannelse. Det giver en uddannelse på søen, og det var ikke nok til at komme ind på maskinmesterskolen. En god læreplads for mig, det er, at jeg gider at komme om morgenen. Jeg har et godt sammenhold med min kollega og min chef. Og at der bliver sat udfordringer for mig hver gang, jeg kommer på arbejde. Uanset om det er en mandag, og vi alle sammen har tørmænd for hele weekenden af, og så skal der stadig være udfordringer, når vi kommer. Det jeg gør for at få den bedste læretid, det er, at jeg, selvom at mine kollegaer for eksempel siger til mig, at det er ikke en god idé, det du har gang i der, så vil jeg stadigvæk at gøre det for ligesom at finde ud af, hvorfor de ikke synes, det er en god idé. Og så kan det være, at jeg står med det bagefter, så, hvor de siger, at vi havde ret, det var ikke en god idé, eller det var en god idé. Og det er ligesom måden, du lærer det på. Du lærer først dagen, når du lavede en fejl. Jeg plejer gerne at lave programmerne selv fra bunden af. Ligesom meget bare for stadigvæk at holde det ved lige, fordi vi gemmer alle vores programmer. Også selvom det er et emne, og vi er skide travlt, så bruger jeg hellere 5 eller 10 minutter ekstra på at sætte op. Fordi så ved jeg, at det ligger i mine fingre. Altså jeg kan gå ind og så skrive et program derinde med lukket øjne, fordi jeg kan huske, hvor knapperne de sidder inde. Og det er det, der gør dig uden dygtige industritekniker. Det eneste, de gør for mig, det er, at de giver mig lov til at udfolde mig. Altså, giv mig den tid, jeg skal bruge for at lave et nyt program, eller for at udvikle en anden måde at lave et emne på, eller som siger, om vi ikke kan lave det i en time mindre, så kan vi lave to ens emner i stedet for. Og det giver de stadigvæk mulighed for, at man kan få lov til at afprøve, også selvom man står som lærling, hvor mange af dem, jeg går i klasse med, for eksempel, de er ikke en skide, skulle have sagt. Så der er jeg skide god til at lade lærlingen udfolde sig.